nu vil jeg jo næsten gerne starte af med at sige, at nu har jeg givet hånd til dekanen, så er jeg læge nu? Det er næsten, ja. Ja. Kære venner og kollegaer, jeg er meget taknemmelig for, at I har ladet mig stå på talerstolen i dag. Men hvordan sætter man ord på de sidste 6 eller for nogen 7 og 8 bedste år af vores liv? Når jeg står her i dag, så føler jeg mig glad og lettet. Men jeg føler mig også utrolig spændt på, hvad der skal ske. Jeg føler mig nemlig stadig som medicinstuderende. Jeg kan stadig tydeligt huske første dag på studiet, hvor vi lige over på den anden side af Ringgaden stod og ventede på, at døren til Staklands kantine blev åbnet, og vi kunne komme i gang med vores nye liv. Imens vi stod der og ventede og snakkede lidt løst og fast om forskellige ting som: skal du også starte på medicin? Hvilken by kommer du fra? Og hvad skal der ske nu? Og har du købt nogle bøger? Så begyndte en huden og en råben pludselig fra den anden side af døren. En for en blev vi lukket ind til en flok kirurger i fuld operationstøj, der tog os i hånden og placerede os ved vores nye hold. Kirurgerne viste sig at være vores tutorer, der fra starten af fik os til at føle os velkomne og var med til at kickstarte sammenholdet og glæden ved at være medicinstuderende. Denne følelse af fællesskab synes jeg har gennemsyret hele studiet, og det er for mig hovedårsagen til, at årene på Aarhus Universitet har været helt fantastiske, og at tiden er fløjet afsted. Vi har tit som medicinstuderende sammenlignet os med juristerne, da efter sigende var nogle enspindere, der konkurrerede mod hinanden i at få de bedste karakterer. Vi derimod har klaret semestrene i fællesskab. Vi har arbejdet tæt sammen i læsegrupper. Vi har støttet hinanden før og efter eksamenerne. Vi har hygget sammen over en masse kopper kaffe og en hel del kage fra matematisk kantine. Og efter en lang og hård uges læring er vi mødtes i fredagsbaren og forsøgt at skabe plads til ny viden i vores fyldte hoveder ved hjælp af en øl eller tre. Selvom vi netop har færdiggjort et af Danmarks hårdeste studier, så kender jeg ikke mange, der er faldet fra. Og for de fleste fylder de gode øjeblikke meget mere end de dårlige. Man kan få et glimt af de hårde tider, når man går forbi første og anden semester studerende, der ivrigt tærper anatomi i medicinerhusets øl- og svedlugtende varmestue. De sidder med deres indiske skelet og tærper fodens mange knogler, samt den pyramideformede fossa tericopalatinas afgrænsninger anteriort, posteriort, medialt, lateralt og inferiort. Der tænker man kort: godt det ikke er mig. I ved ikke, hvor hurtigt I kommer til at glemme det igen, og I drømmer ikke, hvor mange eksamener I mangler. Men kort efter, så ser man også den iver og det engagement, hvormed de råber de anatomiske floskler ud i rummet, og man ser kaffen og kagen stå midt på bordet. Der forstår man, hvorfor de sidste mange år ikke føles som et hårdt slid, men til gengæld er noget, man allerede nu tænker tilbage på med længsel. Dette sammenhold, kombineret med den kreativitet og det engagement, som jeg synes medicinstuderende udviser, er medvirkende til, at enhver god idé på medicinstudiet altid har gode muligheder for at vokse sig store. Og gør det at være medicinstuderende helt specielt. Af nogle af de mange idéer kan nævnes arrangementer som Kapsalasen med nu 30.000 tilskuere. Og Medicinerrevyen, som jeg personligt fik set 9 gange på 7 år. Og et hav af forskellige studieforeninger, herunder FADL, IMCC og alle specialeforeningerne. Vi står nu over for et vendepunkt i vores liv. På studiet har vi haft ansvar for egen læring, men det er bund og grund det eneste, vi har haft ansvar for. Vi har efter bedste evne forsøgt at være opsøgende i klinikken. Vi har forsøgt at få alle guldkornene med til selv de længste dage med forelæsninger. Og vi har læst mange tusind siders lærebøger. Vi er ikke nået så langt uden at arbejde for det,
Og jeg synes alle, vi skal være stolte over, at vi sidder her i dag. Jeg er overbevist om, at vi alle bliver gode og ansvarsfulde læger. Men hvad vil det sige at være en god ung læge? Nu er det ikke kun os, vi skal tage hensyn til mere. Vi skal også tænke på vores kolleger, herunder både plejepersonale og læger. Vi skal tage hensyn til samfundet, herunder en masse regler og krav til vores arbejdsdag. Vi skal tage hensyn til alle patienterne, da de er kernen i vores fremtidige arbejde. Og midt i det hele står vi selv og skal forsøge at finde en balance imellem arbejde og privatliv. Jeg vil ikke prøve på at forklare, hvordan det skal gøres, fordi det kan jeg ikke. Jeg vil godt fremhæve respekten, som jeg synes er helt central i det at være en god læge. Respekten er nødvendig i et hvert vellykket samarbejde. Men at respektere betyder ikke altid at være enige, og især ikke altid bare at please andre. Vi skal have respekt for sygeplejersker og øvrige personale, også selvom vi kan være meget forskellige. Det er plejepersonalet, som vi kommer til at arbejde tættest sammen med. Og ved at respektere og inddrage dem i et samarbejde, kan vi gøre livet meget lettere for os selv, og kvaliteten af det arbejde, vi laver, bliver markant højere. Vi skal have respekt for vores mere erfarne lægekollegaer. De har tidligere stået i vores position, har nu erhvervet sig helt uundværlig viden og erfaringer, som vi kun kan drage optimal nytte af, hvis vi oprigtigt spørger dem til råds og lytter, når de forsøger at lære os noget. Jeg ved, at der er stor forskel på den enkeltes pædagogiske evner. Men vi må huske på, at ingen af dem har haft lige så meget undervisning i kommunikation, som vi har haft på den nye studieordning. Så vi må derfor huske at udvise tålmodighed. Vi skal også have respekt for patienterne og de pårørende. Sygdom og indlæggelse kan få enhver til at føle sig meget sårbar. Og det kan komme til udtryk på mange forskellige måder. En erfaren kardiolog fra Herning fortalte mig en gang, enhver patient har 4 bekymringer, som de gerne vil have svar på af lægen. 1. Hvad fejler jeg? 2. Hvad er behandlingen? 3. Bliver jeg helt rask igen? Og 4. Hvornår skal jeg udskrives? Vi må respektere, at der er en person bag patienttøjet, og vi må aktivt inddrage dem i valget af behandling. Måske vigtigst af alt skal vi ikke glemme respekten for os selv. Jeg ved, at vi alle har rigtig høje forventninger til os selv, og ofte vil disse forventninger ikke kunne udfries til fulde. Vi er alle meget forskellige personer, og de bedste læger, jeg har mødt i klinikken, er dem, der formår at bibeholde deres personlighed i jobbet som læge. Vi må respektere, at vi kun kan gøre vores bedste, og at vi er meget at lære, og vi meget ofte vil få brug for andres hjælp. Kun ved at respektere sig selv og sine egne begrænsninger, kan man få den hjælp, man skal bruge til at gøre et godt stykke arbejde som læge, og samtidig trives i sit job. En god metafor for den unge læge er billedet af en hvid svane, der majestætisk glider hen over det spejlblanke vand, imens den lige under overfladen basker hektisk med fødderne for at holde sig flydende. Vi kan også glide majestætisk ned af hospitalsgangen i vores rene hvide kitler, selvom vi indeni føler, at vi kæmper os for at holde os oven vande. Læger har en lang og stolt tradition for at stå sammen som faggruppe. At samfundet bliver læger også opfattet som en helhed med fælles ansvar. Det gælder også os som unge læger. Jeg har desværre som studerende alt for ofte hørt læger omtale deres kolleger i mere eller mindre ublu termer. Og de antal gange, jeg har hørt en læge invitere en lægekollega på kaffepause eller frokostpause, kan tælles på én hånd. Læger forventes at kunne tænke selvstændigt og tage ansvar. Denne forventning er vi klar over, og jeg er sikker på, at vi alle vil gøre vores bedste. Men vi kan ikke gøre det alene. I det moderne sundhedsvæsen, hvor specialiseringen bliver mere og mere udtalt,
er vigtigheden af, at vi kan gribe telefonen og ringe til en ven blevet meget stor. Derudover starter mange klagesager ved, at en læge taler dårligt om sine kolleger. Da vi startede på studiet, var vi meget forskellige. Når vi sidder her i dag, føler vi os som en helhed, og vi minder meget om hinanden. Men fra og med i dag bliver vi igen meget forskellige. Vi må huske på følelsen af sammenhold, og huske på, at vi alle er i samme båd, lige meget om vi bliver praktiserende læger i en lille landsby eller kirurger på et stort universitetshospital. Vi er de første dimittenter på den nye studieordning. Jeg synes personligt, at den nye ordning viser rigtig gode takter. Og jeg mener, vi har haft god nytte af, at klinikken og teorien er blevet bundet tættere sammen. Når det er sagt, har det ikke altid været nemt at være de første. Vi har aldrig rigtig vidst, hvad der ventede os på næste semester, og vi har været forsøgskaniner til en række eksamener og professionsspor. Alt i alt tror jeg, trods disse forhindringer, at den nye ordning har givet os endnu mere, end hvad vi kunne have fået ud af den gamle. Nu står vi til gengæld i en situation, som tusindvis af tidligere medicinstuderende har gennemlevet, nemlig overgangen fra stud med til læge. Og det skal vi selvfølgelig drage nytte af. Jeg har derfor spurgt nogle af mine gode venner, der netop har klaret denne overgang for en halv eller et helt år siden. Jeg spurgte dem, hvis du skulle give dig selv et godt råd som dimittent, hvad ville det så være? Niels var den første, der sendte mig et svar. Han sendte mig et langt citat på engelsk fra general Grant under den amerikanske borgerkrig. Heldigvis så oversatte han og kortede han det ned til det her. Sig endelig fra, hvis du bliver bedt om at gøre det umulige. Men hvis du bliver bedt om at gøre dit bedste, så hold din kæft og kly på. Dorte svarede, for mig var overgangen fra studerende til læge enorm. Jeg kan bedst beskrive det som et faldskærmsudspring i frit fald af et par måneders varighed. Jeg brugte lang tid på at overveje, hvad jeg skulle lave i stedet for at være læge. Men da jeg næsten havde fundet svaret, havde jeg vendt mig til lægerollen og vil nu ikke skifte profession. Så kort sagt, I skal nok vende jer til det. Jeg fik rigtig mange andre gode svar, og her var der lagt vægt på, at nedjustere forventningerne til sig selv. At stå sammen som unge læger og passe på hinanden. At ture og følge sin mavefornemmelse. Og at vi hurtigt vil få bredere skuldre og hår på brystet. Jeg vil gerne sige tak på vegne af alle os dimittenter. Vi skylder en kæmpe tak til vores forældre, der ledte os på vores vej. Jeg vil gerne sige tak til vores kærester, mænd eller koner, der har fået os til at tænke på alt muligt andet end kun lige medicin. Tak til Aarhus Universitet for at give os muligheden for at læse her i disse smukke omgivelser. Og ikke mindst tusind tak til vores medstuderende, til vores læsemakker og nu nære venner. Det er dem, der står for mig, der for mig vil stå klarest i min erindring om tiden, som stod med på Aarhus Universitet. Til slut vil jeg ønske jer alle alt muligt held og lykke i fremtiden. Jeg synes, vi bør huske os selv på, at den næste hårde omstilling fra stud med til læge er rigtig godt givet ud for et spændende og meningsfuldt job med mulighed for livslang udvikling. Tak.